Derovre sidder regeringen, der sidder Socialdemokraterne, så kommer SF'erne, så kommer Enhedslisten, så kommer Da jeg trådte ind i Folketingssalen, der synes jeg, det virkede meget stort i forhold til, når man sådan nogle gange står hurtigt på DR1 eller TV2. Der synes jeg altid, det virker så småt. Jeg er på vej til København sammen med min klasse. Vi skal ind i Folketinget og snakke med nogle politikere. Jeg ved ikke så meget om politikere, så jeg glæder mig sådan til at tage derind og se, hvordan det er derinde. Hvis man anbringer alle verdens lande efter, hvor lidt korruption der er, så er Danmark nummer 1. Vi er det mindst korrupte land i verden. Hver gang en minister tager til ministermøde i Bruxelles, eller Luxembourg eller Strasbourg, så skal vedkommende have et mandat, altså en tilladelse fra Folketinget. Jeg blev også sådan overrasket over, at de Venstre og de Socialdemokrater, at de var i samme bygning. Jeg snakkede med Bertel Haarder, og han fortalte om, hvordan det var at være politiker og nogle forskellige ting. Det er det dårligste billede, der nogensinde er hængt op. Det dernede, det er der, hvor embedsmændene kan sidde, og I kan se, de kan ikke komme ind. Han sagde for eksempel, at han ikke må lyve, men han sagde ikke, hvis man sådan løg, hvad der vil sådan ske. Men han sagde, at hvis man har løjet derinde, så skal man hurtigt lave det om. Så vil jeg foreslå, at vi siger rigtig Tak. Jeg synes, det var meget spændende at være derinde, og man fik en masse at vide, som man måske ikke lige vidste inden. Bertel Haarder fortalte for eksempel om, hvordan kvinderne fik stemmeret. Jeg fylder 18 her den 5. august, og jeg ved ikke helt, hvad jeg vil stemme på endnu. Så det skal jeg sådan lige overveje.